Sådan der. Så skal Grace, skal Grace og far ud og køre bil. Så skal Grace og far ud og drøne. Ja, det er rigtigt. Bravo, Grace. Grace skulle tælle til 4. Og nu skal vi to ud og lave en sangbog, okay? Yeah! Yuppie! Ne har de dani! Ne har de dani, ne. Sikring der, og så kører vi. Så lukker vi lige vinduerne en lille smule. Og der, og så kører vi. Og Grace og far skal ud og kigge på noget, der hedder Kettelo, og det er et kæmpestort sango swimmingpool, swimbad. Med masser af vand, ja. One. Så skal vi ud rigtig og lege og spille rigtig meget, ja. Ja. Er du klar på det? Okay. Men nu bliver det... Hvad sagde? Hvad? That is so weird. Hvad er det? Papa, hvad er det? That is my... Shit, it's so hot. Hey. She won. Yeah. Can't do no more. Getting old. You're also træt. That's an understatement. Daughter, where is she? Probably hiding in order to not have to go. Hello. Mama is very tired. Mama cried. Yes. Right there.
Hee hee hee!